et år siden, en fiasko i Katar. Vi ruller op igen i rødt og i hvidt, og selvom mur kær, de er ved at være slidt, så klør vi på mod det forjerdede land. Ingen jugoslavisk hjælp, nej vi klarer det ene mand. En hånd på brystet, og vi skråler i kor og realiserer disse ord. For op ad under sejler vi med bajer, mens vi fejrer endnu en af DK's 4-0 sejre. Ikke første gang vi ved hvad vi skal gøre. Møder gerne tyskerne, det har vi prøvet før. Sidst havde vi Schmeichel, nu har vi Schmeichel. Og igen, vi klarer os uden Michael. Knipper sjovt, overskæg, de taber 4-0. Nu stritter svansen, og vi vinder vores guld. Udrik min bøse, unknalle mit der tyr. Hvis ikke vi vinder og skaber et eventyr, så drik nu ud og bestil en opgang mere. EM i Tyskland, ja vi skal udradere. Hvem gider overhovedet se håndbold, når gutterne de stepper op som et godt hold? Alle drengene har styr på deres indvold, så hopper ikke denne gang er fuld som din hold. Og VM, der blev vi går for nar, men hvem gider også støtte op om Katar? Nok om det, vi må give hvad vi har, for Julmans plan er denne gang holdbar. Jeg ved ikke hvorfor man skulle være i tvivl, for danskerne er ikke passive. Vi tager til Tyskland og bliver ikke glemt, for vi hiver guldet hjem. Udrik min bøse, unklar.